Hej og velkommen til 2Q&A Tutorials. Mit navn er Asker, og det bliver tid til endnu en episode af Conquest Reforged. I dag der har vi en masse ting på programmet, men jeg undrer jeg måske over, hvorfor vi ikke har fået et nyt navn til serien. Og det skyldes simpelthen, at jeg dels godt kunne tænke mig, at vi fik nogle flere valgmuligheder, og dels også fordi, at jeg har tænkt mig at lave en afstemning om det, så vi kan alle sammen, eller mere eller mindre, flertallet beslutte, hvad den her serie skal hedde. Så det var bare lige det, jeg vil sige. Jo, og så var der også lige den anden ting, og det var i forhold til navnet på den her landsby, vi er ved at bygge i den her serie. Så der kom en række bud på, hvad byen kunne hedde, og helt klart stor ros til jer. Men det, jeg lidt var ude efter, det var ligesom et mere autentisk navn. Og det fik jeg ikke forklaret ordentligt, men det gik hurtigt hen og hed et andet med tutorials og sådan noget. Og du kan godt kalde byen det, men jeg tænkte nu, at vi skulle prøve at finde et navn, som var lidt mere realistisk for en by. Et eller andet, ligesom at man i Skyrim har Riverwood og sådan noget, ikke? Noget i den stil. Hvis I kan forstå mig. Så hvis jeg har et rigtig lækkert forslag til det, så skal I bare skrive det som en kommentar, og så vil jeg da helt klart tjekke det ud, og måske endda overveje at bruge det. Nå, men med det ud af vejen, synes jeg da bare, at vi skal komme i gang med det næste projekt i den her landsby. Så i den her video, der skal vi bygge en smed, og det blev foreslået af Big Kings for, ja, nu er det snart 2 videoer siden. Så jeg tænkte, at vi hellere måtte begynde på det, før at der gik for lang tid. Han var en af de første til at kommentere, nemlig. Så det har vi tænkt os at bygge ved siden af den her mølle. Jeg tænker, at man kan måske antage, at der er en anden sammenhæng mellem det her møllehjul og hvad der så bliver lavet heroppe på smeden. Men jeg vil også gerne vise jer, hvad jeg ellers har tænkt, så vi kunne prøve at bygge her i nærheden. Og det er på baggrund af, hvad I sagde, man kunne bygge. Der var nemlig nogen, der nævnte et fort. Så til det, der foreslog jeg, at man kunne lave en væg her, sådan en slotsvæg. Og vi kommer til at kigge på, hvordan de her designs kommer til at blive, når vi nu hopper ind på min byggeverden, så kan I se det. Men vi havde også tænkt os, at vi skulle have en væg herover. Og så som en tilføjelse har jeg også tænkt lidt over, at vi skulle have en stavkirke herover. Og det vil jeg selvfølgelig også gerne vise jer, så lad os prøve at hoppe ind til det. Jeg ved det. Det var en stor mundfuld at sluge med alle de ting, vi skal bygge. Men her, der har vi simpelthen designet til den smed, vi skal lave. Vi skal selvfølgelig tilføje noget mere, fordi at det kan vi godt gøre. Men jeg vil lige vise jer, hvad der menes med den her væg, og hvad der menes med stavkirken. Jeg er ikke færdig med stavkirken, men jeg tænkte stadig, at jeg lige vil prøve at vise lidt af den, sådan så I kan få en fornemmelse af, hvad det er, vi nu er ude i. Og så også lidt for at pirre jeres interesse her for den her serie, at vi kommer til at bygge nogle flotte, store ting og noget meget stemningsfuldt. Men lad os nu komme i gang med den her smed. Nu kan vi altså simpelthen ikke vente mere. Nu skal den ind på banen. I den her lille klipovergang, så har vi været inde og lavet noget landskab, som vi kan putte vores smed om på. Men lige for at springe til noget andet. Hvis I husker sidste episode, så talte vi jo om, hvordan at man kunne få bygninger til at ligne, at de var en del af landskabet ved f.eks. at sætte nogle planter op af det osv. Så med andre ord, så gik vi igennem et byggetip i sidste episode. Men det jeg godt kunne tænke mig at høre, det var, hvad for et byggetip vi skal gå igennem i næste episode. Altså det kunne for eksempel være, altså hvad for nogle materialer skal man vælge, hvordan laver man natur. Kort sagt, så bare skriv en kommentar med det, I godt kunne tænke jer at blive klogere på i forhold til det, at bygge i Minecraft. Så det kan også være noget med landskab for eksempel, som det vi ser her, hvis det er noget, der I synes ser pænt ud og så videre, ikke? Bare lige det, jeg gerne vil nævne. Lad os få sat den der smed på. Åh, nej. Det kan jeg selvfølgelig ikke huske. Okay, der er lige nogle blocks, vi skal fikse der, men hvordan ser det ud? Det ser faktisk meget fint ud. Der er lige den her blok, der stikker ud, men til det, der kan man jo bare lige vælge, jeg ved ikke, noget cobblestone lige smeden, ikke? Og så for at det lige skal se naturligt ud, så kan man jo gøre det, at man, jeg ved ikke, man for eksempel tilføjer en her, så kan man tilføje noget sten op her, så det ligner, at det er en integreret del af selve landskabet. Så det er lidt i forlængelse af det, vi lavede herovre, hvor vi til gengæld, der brugte vi planter, så bruger vi herovre sten til ligesom at gøre det en del af naturen. Men der er stadig et lille problem. Så vi har nogle små problemer her. Det første det er, at der selvfølgelig skal være noget beskidt jord i nærheden af den her smed. Og så er det andet, at der ikke er nogen sti til den her smed. Og hvis I nogensinde har spillet et spil, hvor man for eksempel bygger en by eller en forlystelsespark, så ved I jo godt, at hvis der ikke er nogen sti til et sted, jamen så kan man ikke komme derhen. Og det samme gælder altså den her by. Vi skal bruge en sti til den her smed, for ellers kan man ikke besøge den. Så til det, der skal vi først og fremmest bruge noget rød uld. Det skal vi nemlig bruge til at optegne stien. Og hvis I undrer, hvorfor jeg bruger rød uld, jamen så skal I bare se det første afsnit af den her serie. Der er link i beskrivelsen, hvis I er interesseret i det. For der gennemgår jeg nemlig, hvorfor det er, jeg gør det. Det er nemlig en god hjælp. Men lad os bare komme i gang med det. Så har jeg simpelthen fået optegnet og givet stien materialer. Og jeg har faktisk også lige været henne og ændret lidt på den her ved møllen. Fordi det, der var galt før, det var nemlig, at der var alt for mange. Jeg brugte simpelthen alt for mange materialer.
Og hvis vi nu skal komme med nogle tips, som den her serie nu gør brug af, så er det jo selvfølgelig, at man ikke skal bruge alt for mange materialer, fordi så bliver det for rodet at se på. Så til det, der har jeg prøvet ligesom at begrænse mig lidt ved at bruge ja, ganske få her. Fordi hvis, ja, det er det faktisk lige på nippet til at være for mange, kan man sige. Så pas på med det. Nå, men nu skal vi ned til smeden, og der må det faktisk godt se lidt beskidt ud, fordi at det er sådan, at bare jord. Lad os se, hvad vi kan komme op med her. Jamen, der har jeg det. Det er sådan, at jeg har lavet overfladen til den her smed. Det, som man står på, når man nu går herind i den her forge og smeder. Men der er lige nogle ting, vi kan tilføje til den her smed. Vi kunne for eksempel, jeg ved ikke, skal vi prøve at tilføje et halvtag? Lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Nå, lad os få kigget på det her engang. Så nu kan vi jo nok engang se halvtaget her engang. Det kan lige være, jeg skal vise, hvordan at jeg har lavet det. Der har jeg faktisk brugt lidt forskellige blocks. Jeg har brugt sådan nogle cyan trapdoors, men så har jeg ellers også bare brugt traps. Nu skal jeg vise jer, hvordan. Kan I se dem her engang? Det er sådan, jeg har brugt. Nå, men herinde, der har vi simpelthen plads til noget mere opbevaring af råvarer, og vi har faktisk også nogle våben stående her, og en lille lyskilde, der ser. Ja, der gør et andet ved området her. Det giver lidt stemning, kan man sige. Så det kan han jo bruge, når han nu skal i gang med at smede. Nå, skal vi lige prøve at få et lille overview af det, vi har lavet i dag? Ja, yeah, sådan der. Så kan vi lige kigge på det en gang her. Og så vil jeg ellers bare slutte den her video af. Fordi de her videoer, de skal holde en kort længde, så alle kan følge med. Nå, men tak lige så meget. I er meget mere end velkommen til at smide et like. Det gør mig rigtig motiveret, når jeg laver de her videoer. I er selvfølgelig velkommen til at abonnere, så vi automatisk får nye opdateringer, hver gang jeg lægger en ny video ud i den her serie, men også bare, når jeg laver tutorials generelt. Dem er der også en hel del at finde af. Det kan I nok gætte jer fra kanalens navn. Men tak fordi I så med, og I må have en rigtig god dag.